Hvad er det, du finder mod? Ja. Det er Ronaldo den dårlige. Jeg kan godt se, at han har lidt hul i fødderne. Nej, Ronaldo den dårlige. Kan jeg lige komme her? Der har vi Ronaldo den dårlige. Ja, det er ham her. Ja, det er ham. Hvem spiller du mod derinde på kassen? Den dårlige Casillas. Den dårlige Casillas? Nå, ja, okay. Nu skal jeg lige filme, hvordan du skyer. Og den ryger over målet. Og der er Webis, der henter den. Ja, Webis. Og han har store balloner. Og det er Beast, der skyder journalisten. Sådan! Fuldstændig klasse! Så er det fantastisk redning. Journalisten! Hvad tror du? Ja. Ja. Få en kommentar. Og det er Sebastian. Nej, Ronaldo den dårlige, der flykker over. Nej, det var fandme et, mand. Mere. Nej, ved du hvad det er? Cristiano den dårlige. Ham kender jeg godt. Ja, alle ser. I kan godt se.